Nord. Nordisk Litteraturfestival på Kulturværftet i Helsingør. 3 dage med nordisk litteratur. Bekymre sig. Yourself. Den vibrerende, den modige, den frække, den eksperimenterende, den fortælleivrige litteratur. Den litteratur, der bliver skrevet nu. Og den litteratur, der blev skrevet engang, og som har præget den nordiske litteraturhistorie. Muld. Skove. Tjernhem. På nord møder du den levende litteratur. Du møder forfatterne. Ordene. Rytmerne. Du møder musikken. Du møder litteraturen her, hvor den har løsrevet sig fra papiret og bevæger sig. Hav. Melankoli. Nord. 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 Lyt. Læs. Kom med. Vær med. Mennesker. Mennesker. Mennesker.